Godt, meine Damer und Herren, hjertelig velkommen til Silly by Design forretningstræning og informationskald. Jeg har den fine fornøjelse af at være jeres host i dag. Mit navn det er Morten Dam, er stolt far til 4, bosiddende i lille skønne Danmark. Jeg har været inde i network marketing branchen i godt 20 år. De første par år, der kludede jeg lidt rundt i det. Jeg kunne ikke finde ud af, hvad det egentlig var, der skulle til for at opnå de resultater, jeg ønskede. Det skal dog siges, at jeg altid har haft visionerne og ønskerne og håbene for, at ting vil ske. På et eller andet tidspunkt, der tog jeg beslutningen om, at nu skulle det være. Så jeg sagde også til mig selv, nu skal jeg lære. Og nu skal jeg ikke kun lære, nu skal jeg egentlig også prøve at implementere nogle af de ting, jeg lærer. Jeg er helt overbevist om, at mange af jer, der lytter ind, I ved utrolig meget. Men jeg tror også, der hvor det er en udfordring, det er at aktivere alt det, man ved. Prøv at forestille jer en gang, hvis alle af os, vi rent faktisk gjorde det, vi vidste. Fordi jeg er overbevist om, at størstedelen af herinde ved et eller andet sted godt, hvad der skal til. Og hvis ikke helt man ved, hvad der skal til, så vil jeg meget gerne på det her kald forsøge at give dig en klar beskrivelse af, hvad er det egentlig, man skal kunne, eller hvad er det, man skal have fokus på, for at få et resultat. Og jeg vil sige det sådan, det er faktisk ikke nødvendigt, at man ved meget mere, end det jeg kommer til at dele nu. Det er klart, man kan altid dygtiggøre nogle ting. Men en ting er sikkert, det er, at man vil kunne bygge en stærk base, et stærkt fundament, baseret på det, jeg kommer til at dele med jer. Jeg har forberedt lidt af det, der hedder en 30-dages plan til succes. Og hvorfor har jeg valgt 30 dage? Det er fordi, det er hverken en for lang periode, og det er heller ikke en for kort periode. Det jeg mener med det er, at det er en periode, som gør, eller det er en periode, hvor de fleste vil kunne dedikere en indsats hver eneste dag, hvis det er, man virkelig godt kunne tænke sig et andet resultat i sit liv. Og så er det jo tit og ofte engang sådan, at det der hedder behagelighed, kalder vi det på dansk. Jeg ved ikke, hvad man kalder det i Norge og Sverige. Men det der med, at noget er comfortable, det kan tit og ofte være en hæmmesko, fordi så er man jo egentlig, så er det egentlig behageligt der, hvor man er. Men jeg kunne godt tænke mig, at du stiller dig selv det her spørgsmål. Er det nu egentlig også så behageligt? Comfort zone, tak Gine. Er det nu også så behageligt, når det kommer til stykket? Grunden til, at jeg tror, at det jeg tror, man vil finde ud af, det er, at det er faktisk meget, meget sjovere at være ude i et område, hvor man føler sig lidt ude for comfort zone, og man rent faktisk tager handling på noget, som det har man ikke prøvet så mange gange før. Fordi en ting, jeg kan sige dig, det er, hvis du er villig til at udfordre dig lidt, og prøve nogle grænser af, og placere det, der hedder en frygt. Vi har alle sammen en frygt på den ene eller anden måde, og det er der også rigtig mange, der har i vores branche, network marketing. En frygt, hvis man kan placere den et sted bag sig, eller i skralderen for en stund, du vil opleve, at dit potentiale bare begynder at vokse. Så det vi skal snakke om, som sagt, det er en 30-dages plan til succes, og det 30-dages vindue, det kan du jo sætte i gang, når du har lyst. Jeg synes, du skal sætte det i gang i dag. Så jeg vil anbefale, at du tager dine pinde og papir frem, og det kan også være, at du beslutter, at det ikke skal være i dag. Men et eller andet sted skal du nok finde ud af, hvornår vil du lave et 30-dages plan for succes. Det er en god start. Fordi hvis du gør nogle af de ting, som jeg kommer til at nævne for dig nu, så kommer du til at bygge en base, et fundament. Så det kan man jo prøve at tænke over de 30 dage om, hvornår det lige passer ind i kalenderen. Og igen, hvis du venter på det perfekte tidspunkt, så finder du det ikke. Du kan ikke finde det perfekte tidspunkt. Der vil altid komme noget i vejen.
Så du kan vælge at blive en af dem, som aldrig får ændret noget i dit liv, fordi at du aldrig har følt, at det har været perfekt. Det anbefaler jeg absolut ikke. Jeg anbefaler, at du vælger at gøre noget nu, selvom det ikke er perfekt, men du finder ud af, hvordan det skal gøres alligevel. Vi lykkedes sammen. Er du klar med din pind og papir? Er I derude? Må jeg lige se? Yes, tak. Og det var det skønt at se, at så mange af jer på video, det betyder virkelig meget, fordi at jeg ved, at man på video, så er man mere på. Længere den ikke. Altså, har man ikke video på, så er det tit og ofte, fordi at man laver noget andet, og det er okay, men jeg siger det bare som det er. Jeg ved, dem af jer, der har video på, I har fokus. Sådan er det. Når jeg ikke har video på, så ligger jeg tøj sammen, eller jeg piller mig selv i næsen, eller jeg er der i hvert fald ikke 100%. Så det er fedt. I outcome, der vil jeg egentlig gerne have, at du skriver 1 til 3 ting ned. Den første ting skal være et penge-outcome. Hold nu fast. Jeg vil ikke have, at du fokuserer på et pengeresultat ud af den 30-dages plan her og nu. Det er ikke sådan, jeg tænker, og det er heller ikke sådan, jeg vil have. Sådan skal en entreprenør ikke tænke. Sådan skal en iværksætter ikke tænke. Vi skal tænke, hvad er outcomet, når vi lægger en indsats, dedikeret indsats, på 30 dage? Hvad er mit outcome så på den indsats om et år? Hvad kunne føles godt inde i dig? Prøv at forestille dig, at hvis en 30-dages indsats, den kunne give $1.000, det er 7.000 danske kroner, og så er det cirka 35.000 norske. Ej, så. Ej, nu skal jeg være ordentlig. Men har I tænkt over, altså, vi har det sådan med at, der er folk, der går på job, bytter deres tid for penge, og så får de en fast løn. Det er jo okay, det er der ikke noget galt i, det er så fint. Men prøv at forestille jer, at man sideløbende kan bygge et fundament, der for flere år i træk kan generere en passiv indkomst på, lad os sige, 5.000 ekstra om måneden, der bare kommer. Om du gør noget eller ej, at det er da imponerende. Og rent faktisk er det også sådan, især i vores branche, får man identificeret de rigtige mennesker, man får hjulpet dem rigtig godt i gang, jamen så kan 5 jo blive til 100.000 i passiv indkomst om måneden. Men det vi også kan forstå, det er, at ting sker ikke over 30 dage. Der er ikke noget, der sker på så kort tid. Men ting sker over en periode. Så det vil sige, når vi arbejder med for eksempel en 30-dages plan, så skal vi forstå outcomet. Det kommer nok først om et år. Og det er absolut, som det skal være. Det er okay. Det er okay. Udover et money eller et penge-outcome, så kunne jeg også godt tænke mig, at du tilføjer måske 2 andre ting. Det kunne måske være sådan noget med, tænk engang at få venskaber i 5 lande. Gode venner i 5 lande. Det er da noget, jeg elsker. Jeg elsker, at jeg har venner næsten overalt, som jeg holder rigtig meget af. Jeg skal også ud og gå med Ketil. Han ved det bare ikke endnu, men jeg skal op og gå i fjeldet i Norge. Han ved det bare ikke endnu. Men det er jeg sikker på, at han gerne vil have mig med i rygsækken på et eller andet tidspunkt. Så for mig, sådan noget som netværk og venskaber er en god ting for mig. Hvad kunne det ellers være? En step nummer 3, er der nogen af jer, der kan skrive i kommentarsporet, hvad kunne den her 30-dages vindue, hvad vil være godt for dig? Er det at frigive mere tid til ens børnebørn? Er det at frigive mere tid til ens børn? Kan I ikke skrive i kommentarsporet, hvad kunne egentlig være, hvad kunne være værdi for dig, baseret på det her 30-dages handling? Jeg går videre, så kan I se, om der er tid til at lægge lidt ind. Nummer 2, target, det er et mål. Vi skal have noget at sigte efter i de her 30 dage. Og det vi bliver betalt for, det er at dele med folk. Vi bliver rigtig dårligt betalt, hvis vi ikke deler med folk.
Øhm, så det vil sige, her kunne jeg godt tænke mig, at du laver to niveauer. Skal vi kalde det det? Du laver en, der hedder øh, possible, eller muligt. Du laver en, der hedder muligt. Absolut muligt. Og så laver du en, der er udfordrende. Øh, ja, jeg ved godt, det er svært at læse. Det er heller ikke så vigtigt. Men muligt, det her det er et muligt mål. Og nedenunder, det er et udfordrende mål. Sådan det er lidt huha, det bliver svært, eller det bliver en udfordring. Det bliver ikke svært, men det bliver en udfordring. Det kræver meget, at man prioriterer. Så det vil sige, her vil jeg typisk sige, okay, target kunne være for mit vedkommende på 30 dage. Det kunne være 30 mennesker. 30 mennesker, jeg skal reach ud til. Det er absolut muligt. Det kan vi jo alle sammen gøre. Og et udfordrende mål, det kunne være at reach ud til 100 mennesker. Det er, hvor man siger, okay, så kræver det alligevel lidt mere disciplin og lidt mere prioritering, og fordi jeg skal tilpasse det ved siden af mit job, og hvordan gør jeg det? Det kræver lidt struktur. Det er ikke bare noget, man sådan gør. Men jeg ved, at alle på det her kald på 30 dage kunne reach ud til 500 mennesker. Det ved jeg. Og jeg ved også, at alle vil lykkes med det, hvis det var, at jeg nu sagde, at jeg sætter ild til det hus, hvor jeres børn er i, hvis det er, du ikke lykkedes. Så kunne alle jo gøre det. Altså, fordi så er det jo ikke et spørgsmål om, at man føler sig, det skal være behageligt. Så er det jo bare et spørgsmål om, at man bare får det gjort. Og 500 mennesker, altså 30 mennesker, det er en om dagen. 100 mennesker, det er 3,2 om dagen. 500 mennesker, det regnestykke laver jeg ikke, men det betyder jo bare, at vi rammer reacher lidt flere. Men bottom line er, at vi vil alle sammen kunne gøre det. Og det er klart, des højere dit niveau er i dit target, og du når dit niveau, om det er muligt eller om det er udfordrende, des højere det er, des større vil dit outcome blive. Længere den ikke. Det vi skal væk fra, det er, at vi tror, at at prikke til en om måneden, at det kommer til at flytte noget som helst. Og der bliver jeg nødt til at sige til jer, hvis I prikker til en om måneden, så er det lidt ligesom at være med i lotteriet. Altså, jeg siger det bare som det er. Og så behandler man jo i hvert fald ikke sin forretning seriøst. Så er det hyggegeschæft, og det er også okay. Der er ikke noget, der er rigtigt og forkert. Jeg bliver bare nødt til at være ærlig over for jer. Hvis man tænker større numre, så bliver det et større outcome. Godt. Så det vil sige, nu skal du vurdere, nu har du markeret, du har et muligt, jeg ved hvad du har sat ind, det ved jeg ikke. Og du har lavet et udfordrende mål. Jeg ved ikke, hvad det er, men du skal vurdere ind i dig selv, hvad er du i balance til her nu? Hvad går vi efter? Hvad er det, der kunne virkelig gøre en forskel for dig? Hvad kan fejre dig op? Og jeg er jo konkurrence til fingerspidserne, det har altid været. Jeg går ikke i konkurrence med folk, men jeg har min egen lille performance challenge. Jeg elsker at compounde ting. Jeg er ikke god til at gøre ting småt. Og det er heller ikke sjovt. Det, der er sjovt, det er, at man siger, ved du hvad, den her lørdag, der reacher jeg lige ud til 30. Så begynder ting at blive sjovt. Og det vil du også finde ud af. Så det er bare lige, jeg prikker lidt til jer. Jeg vil bare gerne have, I tænker over nogle ting. Og det fede er også ved at reach ud til mange, det er, at man tænker ikke over nejerne, fordi der er nogle jæger. Det er ret genialt. Det er mega genialt, fordi du har ikke overskud til at tænke over, at nogen har en latterlig kommentar til dig, fordi det kan du se, det er der ikke tid til. Så du fokuserer på det, som der er i bevægelse. Jeg snakker meget, men jeg er jo også host i dag, så det må jeg gerne.
Vi går videre til step 3. Nu skal vi finde ud af, hvordan aktiverer vi det mulige og det udfordrende. Hvad skal vi gøre? Så det vil sige, at vi skal reach out. Og der er jo aldrig det perfekte tidspunkt, men du kan stadigvæk sådan et eller andet sted, det er smartere at reach ud, når du er i et fornuftigt state. Og det fede er, at du kan faktisk skabe dit eget positivt state. Hvis jeg fyrede en eller anden led banger på med musik nu, så kunne vi jo faktisk ramme et meget, meget interessant state. Det jeg mener med det er altså en følelsesmæssig, positiv, høj vibe. Ja, I ved, hvor jeg vil hen. Det kan noget. Men når det så er sagt, så bliver du også nødt til at komme til et stadie, hvor at du bare gør ting uden at overtænke ting. Det er jo en af de ting, jeg ser holder allerflest tilbage, det er, at de tænker simpelthen for meget over, for fanden, hvad kommer Ketil til at tænke over, at jeg deler, han ikke engang ved, hvad jeg deler. Hvad kommer han til at tænke? Altså, det er jo lidt skørt. Men bottom line er, jeg vil gerne prøve at reach ud. Jeg har skrevet nogle navne ned her, så var egentlig min tanke, jeg vil prøve at reach ud til nogen, mens I lytter ind, og så kan I høre, hvordan jeg gør det. Jeg vil gerne give jer lidt baggrund for, hvorfor jeg reach ud. Jeg har Leif. Leif var min første chef i mit første voksne arbejde. Der arbejdede i en Superbrus i Assentoft, Marianne. Det ved jeg ikke, om du er klar over. Og det er 20 år siden, jeg arbejdede i den brus. Men det, der var sjovt, det er, jeg mødte ham for første gang for et halvt år siden igen. Jeg mødtes med ham i mit famøse fitnesscenter. Jamen, hvad sagde den, Leif? Hvor er det godt at se dig. Du ser jo strålende ud. Og vi har bare bygget en relation. Vi har mødtes lidt on-off i fitnesscenteret. That's it. Nu kender I baggrunden for, hvorfor. Så nu prøver jeg at se, om jeg kan finde Leif her. Og jeg bruger meget Messenger. Og jeg bruger altid voicemail. Fordi at tekst, det er i min verden. Ja. Men hvis I vil bruge tekst, kan I bruge tekst. Men hallo, kære Leif. En højhellig onsdag aften kl. 20.50. Er det ikke imponerende, det kan lade sig gøre? Jeg håber, du har fået klaret din træning i dag. Leif, grunden til at jeg lige reach ud til dig, som jeg nævnte for dig, så er jeg i gang i et ret interessant projekt. Og jeg ved jo ikke rigtig helt, hvordan timingen ser ud i dit liv, men bottom line, det ved jeg, det er, at du er en skønne mand, og jeg anerkender dig for at altid at være glad og positiv, og det er altid bare en fornøjelse. Leif, er jeg så heldig, at du vil kunne afsætte 20 minutter, en halv time i dit liv til at tage en lille snak med mig, så vil jeg gerne lige dele med dig, hvad jeg synes, der er en absolut fantastisk forretningsidé. Men giv lige et bip tilbage, og så kan vi lige finde ud af, hvornår det vil passe ind. Kæmpe krammer herfra. Hej. Så, det vil sige, det jeg har gjort her, det er, at jeg starter bare med en lille intro. Det kunne være hvad som helst. Det kunne være, at jeg lige nu spiser kyllingesuppe, og med et dejligt lunt stykke brød. Jamen, er det ikke dejligt? Tænk engang at lede en samtale med, at jeg får en kyllingesuppe. Og så anerkender jeg for ham, hvad han er for mig. Jeg anerkender ham ikke, hvis det ikke havde nogen betydning for mig. Så det, jeg deler, er sandt. Det er sandheden. Og det eneste, jeg spørger ham om, det er, om han vil være åben. Læg mærke til, at jeg spørger ham ikke om et sundhedsprodukt. Jeg prøver ikke at sælge ham noget. Jeg vil gerne have, at han ser på en forretningsidé. Og det vil sige, at det potentielt kan være et outcome for ham. Det er ikke en udgift. Giver det mening? Så lav den her. Ja, Morten, du er mega awesome. Yes! Og I kan også sende mig nogle hjerter. Hjerter eller... Ej, jeg skulle næsten lige vise jer, hvor de hjerter er, fordi det må være, fordi I ikke kan finde dem. Det er godt. Tusind tak. Jeg havde en mere, jeg skulle reach ud til. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde hoved og hale i mine stikord. Det er jo blandt andet det, min hjerne kan.
Jeg er meget intuitiv. Jeg gør ting, jeg siger ting, og jeg siger det, der falder ned. Ikke også? Og der er vi alle sammen forskellige, men det kan også godt være lidt en udfordring en gang imellem for mig, fordi jeg har ikke helt samme struktur som min kære ven Oddmund. Men det er jo derfor, vi komplementerer hinanden godt. Vi kan hver især nogle ting. Jeg er på vej til at finde det her. Nu skal jeg se her. Det er jo Christian. Det er også super interessant. Christian, det er jo helt vildt. Tænk engang, hvad Law of Attraction det kan. Christian er en person, der jeg sad som salgschef i Bodylab. Bodylab, og det synes jeg det er vigtigt for jer at forstå, i dag er det nok Nordens største fitnessbranche, eller fitness virksomhed inden for kategorien proteinpulver og proteinprodukter. Der sad jeg som salgschef, og skæbnen vil, at det er nok 12 år tilbage, tilfældigt, så skulle jeg ind i en kiosk. Jeg skulle bare ind og handle noget, så kom vi, jeg kan ikke huske hvorfor, men vi faldt i snak over proteinpulver og proteinbarm. Det var noget, han kunne få i sin kiosk. Det finder vi da bare ud af. Jeg kan få lov til mange ting der, hvor jeg er nu. Så det endte med, at han begyndte at sælge proteinbarm. Jeg har ikke set ham siden, men hvor tror I, jeg mødte ham? I fitnesscenteret. Jeg mødte ham simpelthen i fitnesscenteret. Jamen, og jeg var usikker på, om Christian han kunne huske mig. Fordi jeg var selv lidt i tvivl, om jeg kunne huske ham. Hvordan finder man ud af det egentlig? Er det ikke sådan lidt specielt? Jeg går derhen og spørger, kan du huske mig? Fordi jeg tror, jeg kan huske dig. og det jeg ved, det var, jeg husker, at Christian, han havde en asiatisk kone. Det kan jeg huske fra dengang. Så jeg spørger Christian, og vi fandt jo ud af, at det var rigtigt nok, han havde drevet den her kiosk inde i Randers. Og jeg spørger, Christian, hvordan går det? Og sådan, vi har en chit-chat frem og tilbage. Er det ikke noget med, at du har en asiatisk kone? Jo. Hvor er hun er fra? Hun er fra Vietnam. Jeg havde ellers lige håbet på at finde nogle kontakter i Thailand. Jamen, jeg har jo utrolig mange kontakter i Thailand. Ej, hvor spændende. Prøv at høre, Christian, jeg har et virkelig, virkelig interessant projekt. Kan vi connecte på Facebook? Er det okay med dig? Fordi så kan jeg lige sende noget på et tidspunkt. Og det skal vi gøre noget ved nu. Er det ikke interessant? Så skal I bare lave den her. Det er interessant. Så nu skal vi have fat i Christian, og først og fremmest live er nok, hvad han 60 år, Christian er nok 60 år, kunne jeg forestille mig, men to forretningsfolk jo. Ikke også? Nu skal vi se, om vi kan finde Christian. Fordi han har jo lige, det er ikke så lang tid siden, han godkendte mig. Ja, kom så. Vi skal lige finde Christian. Christian. Han er her. Christian, noget jeg ikke kan udtale. Så nu skal jeg have min første approach til Christian. Så lad os se, hvordan det går. Hallo Christian, en højhellig onsdag aften. Tusind tak først og fremmest lige at godkende mig som ven her på Facebook. Det sætter jeg rigtig stor pris på. Forresten, har du været inde og lave din daglige træning? Vi bliver jo nødt til at holde os kørende og flyvende. Christian, som jeg lige nævnte for dig ganske hurtigt, så har jeg egentlig i gang med et yderst interessant projekt, hvor jeg kan være lidt primus motor til at sætte noget i gang i Europa. Derudover er det også sådan, at lige nu kigger vi ind på at identificere de rigtige ledere i Asien, hvor det lige nu omhandler Thailand, og hvad du gav udtryk for, så var Thailand måske nok et område, hvor du havde nogle forretningsforbindelser. Så Christian, det mit håb egentlig var, det var, at om du kunne afsætte 20-30 minutter, hvor vi bare kunne tage en hurtig gennemgang af det her forretningspotentiale på Zoom. Så kan vi tage en lækker Zoom-kaffe, og så kan vi se, om det er noget, der passer ind i dit program, og vi kan se, om der er en fælles kemi, om vi skal gøre det her sammen. Så, men giv mig et praj tilbage, Christian, hvad der lige kan passe ind, og kæmpe krammer og have en skøn aften. Hej. Tænk engang, jeg har reachet ud til 2, faktisk 3 personer inden for en time.
er det ikke imponerende. Fordi jeg lavede et reach out til en engelsk kontakt på den engelske præsentation, jeg har lavet. Er vi enige om, at jeg har lavet 2 reach outs? Er det ikke imponerende? Jeg har ikke sagt en fløjtende fis om, hvad det egentlig er, jeg laver, fordi det er fuldstændig ligegyldigt. Det er ikke det, det handler om. Broen, den bliver bygget i snakken. Og hvis vedkommende ikke kan lide dig i snakken, så er det alligevel fuldstændig ligegyldigt, hvad du deler for et fantastisk produkt, fordi de har taget beslutningen på forkant. Så det, der er vigtigt, det er, at de kan beslutte sig for at holde sig af dig. Og det kan de, fordi du er mega awesome, og du er en skøn person. Nu har jeg reachet ud, så det vil sige, nu har jeg Christian og Leif, dem skal jeg igennem en proces af information. Når de reacher tilbage til mig, så vil jeg gerne reagere hurtigst muligt. Man siger, at ens vindue bliver kortere og kortere for excitement. Så jeg prøver gerne så vidt muligt, når jeg er kontortid, så svarer jeg. Og mit svar vil være, ej hvor er det dejligt, du er åben. Kan du tirsdag klokken 3 eller torsdag klokken 5, hvad passer bedst? Og tit ofte, så kan de en af de to. Jeg giver altid 2 options. Så kan de altid en af de 2 muligheder, du giver dem. Og så skal I hjælpe dem igennem en proces af information. Du har en og en. Det er det, jeg gør med mine personligt. Det kan også være, at du er et stadie i din forretning lige nu, hvor du ikke føler dig skarp nok eller dygtig nok til at forklare, hvad det egentlig drejer sig om. Så bruger du det, der hedder et trevejskald. Freeway call, der bruger du din upline, eller sideline, eller crossline, downline osv. Og så kan du vælge at bruge live events. Live, det vil sige, at du inviterer dem ind på en kanal, hvor du ved, altså for eksempel tirsdag den 19. Der har jeg den fine fornøjelse af at skal lave et show arrangement sammen med Mary. Og jamen, der kunne man måske eventuelt invitere nogen ind, hvis det var for at give dem en gennemgang af, hvad det egentlig for et community, og hvad det egentlig vi bygger. Og til sidst, det er, at man kan vælge at bruge et tool, eller tools, værktøj. Værktøjer er, kan du definere som et system. Du har en hjemmeside, hvor du henviser folk til micro-franchise network marketing siden. Så kan de få en gennemgang af branchen. De kan se videoer af offentlige Silly by Design. De kan kigge lidt ind i det hele. Men det er klart, des mere frihjul du giver, des mindre er du i styring. Når det er en og en, så er jeg i styring. Jeg kan fortælle ham, at jeg æder bange med i højeste frekvens. Jeg er excited. Altså, jeg er så excited, at jeg lyser op. Ikke også? Og det vil han kunne mærke. Det kan tool ikke gøre. Er vi med så langt? Så man skal prøve at vurdere lidt, hvor er man henne i alt det her. Når jeg så har hjulpet igennem en proces af information, og den proces kan godt tage noget tid, men jeg prøver at gøre den kort. Jeg forsøger at gøre processen kort. Jeg vil hjælpe folk, og så følger jeg op altid. For eksempel hvis de har fået, jeg har haft en og en eller trevejskald, så følger man op indtil 24 til 48 timer. Hvis du har muligheden for at følge op før det, så gør du det. Men alt efter 48 timer, så går vibrationen, den går kun en vej, og det går hurtigt. I follow-up, altså i opfølgingen, det er der, hvor resultaterne er. Så det skal man love sig selv, det gør man sig seriøs omkring. Og så hjælper jeg folk med at lukke dem, fordi folk kan ikke lukke sig selv. Vi lukker dem. De kan ikke selv lukke sig selv. Vi er i en verden, hvor folk bliver bombarderet med ting og sager. De skal lukkes, og så skal de sættes i gang. De skal kobles på community, de skal kobles på rhythm of the business. Men det er en anden snak. De 5 ting her, og det kan vi jo, det kan alle sammen, det her. Det eneste, der afholder en fra at nå det udfordrende, det er primært frygt for, hvad andre tænker. Det er stort set frygt. Fordi hvis vi ikke havde frygt, altså det er også lidt skræmmende, fordi hvis vi ikke havde frygt, så havde vi alle sammen succes med det, vi lavede. Det er jo egentlig lidt sjovt.
Men det er altså noget, man skal arbejde lidt med. Man skal hoppe ud af den her, som Gina også skrev, ud af den her comfort zone. Man vil være ude af comfort zone, når man reacher ud. Men prøv her. Des mere man gør det, des mere udvider man sin comfort zone. I har hørt det her 100 gange. De voicemails, jeg laver, I kan jo høre, hvor mange voicemails, jeg har lavet. Er vi ikke enige? Jeg hviler så meget i det, jeg siger. Jeg er egentlig fuldstændig ligeglad, hvad jeg siger. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Men en ting ved jeg, det er, at jeg vil lige vise dem, at jeg får kyllingesuppe. Jeg vil anerkende dem, hvad jeg synes, der er godt. Og så er jeg meget direkte på, hvorfor jeg inviterer dem. Jeg har et purpose. Jeg viser jo ikke min kyllingesuppe til Ketil bare for sjov. Jeg viser det her til Ketil, fordi at jeg vil have ham ind. Ja, og så er det en anden ting, der også er vigtig, det er, prøv at huske på, vi finder bare ud af, om folk de er åbne. Det er vores job. Vi skal finde ud af, om er de et sted i deres liv, hvor de ønsker andre resultater. Det er vores job, hvis vi skulle sætte en beskrivelse på os. Det er det, vi bliver betalt for. Så vi skal altså ud og gøre lidt mere. Vi skal tørre at gøre noget mere. Vi skal tro mere på os selv. Vi kan så meget. Hold nu, og så vil jeg så sige, kombiner det med en fuldstændig vanvittig forretningstiming. Fuldstændig vanvittig. Hvis I vidste, hvad jeg vidste. Hvis I bare vidste, hvad jeg vidste, der ville ske. Jamen for scheisse da en handkat. Med det sagt, mine damer og herrer, klokken den er 21.05, og jeg har taget 5 minutter ud over det, der var budgetteret. Jeg vil lige, inden jeg runder af, eller det gør jeg lige, når jeg lige har lukket af for optagelsen, men I må gerne lige blive på. Men vi kan meget mere. Du kan meget mere, og sammen kan vi helt vildt meget godt og skabe meget godt. Så stor krammer til jer. Jeg har lige en lille information, jeg gerne vil dele. Hej hej.